Han har noget bestemt sko, så dem skal han lave og forberede, så de er klar til skolen. Ja. Han skal bruge dem her i eftermiddag. Klokken 1. Nu er de lidt uenige om, hvornår det skal laves. Han er lidt træt over, at han først kommer med dem nu, når han skal bruge dem klokken 1. Men de finder ud af det, men han laver det. Han er jo sådan. Skal vi... Ahora no. De spørger, om jeg vil drikke det, men jeg skal lige vise rundt her. Más tarde, sí, creo. Si vos estás aquí, porque hoy volvemos a Dinamarca. Sí, por eso. Y no me gusta. Quiero quedar aquí. Yo no tengo apuro, pero... Sí. Bendiciones. ¿Por qué te apuras demasiado? Porque estamos filmando acá hoy. Solamente tenemos una hora para filmar y para hacer todo. Qué bueno. Sí. Gracias. Chao. Nos vemos. De spørger, hvorfor jeg har så travlt. Begrebet at have travlt forstår de ikke. Selvom vi nu går her. Jeg har sagt, nu har vi planlagt i dag, at nu tager jeg lige viser rundt lidt om, hvad der foregår og hvad vi laver herude. Og det kan de slet ikke forholde sig til. Der er altid tid til at drikke det og det herude. Og det er sådan noget... Det er en plante, der hedder yerba, som man bruger. Der er 200, eller præcis 198 mineraler og vitaminer i. Faktisk i perioder, hvor de er meget fattige herude, der kan de overleve på det produkt. Nogen kan lide det, nogen kan ikke lide det. Det er ligesom med kaffe. Første gang du drikker kaffe, der kan du heller ikke lide det. Men efterhånden så vender man sig til det. Og jeg kan godt lide det nu. Om sommeren her nu, så drikker man det koldt, og om vinteren drikker man det varmt. Og da det er koldt, meget lidt tid herude, så har man heller ikke varme i husene. Og de kan ikke forstå kulde i Danmark. De kan ikke... de har måske koldt 2 måneder om året her, har de lidt koldt. Og med koldt siger jeg om natten, så kan det være ned til... Ja, skal vi sige 2 graders varme, ikke? Men så er det altså også rigtig koldt, fordi når du ikke har varme i husene, så skal du pakke dig ind. Og så drikker man det der hedder den samme plante, drikker det bare varmt. Og så hedder det mate i stedet for det. Og det er meget svært at sige for en dansker, og nogen, det lyder meget underligt, men det er det. Og det her, det er en klassiker, musik hele dagen i perioder her. Som nabo, så har jeg en gang imellem lyst til at gå over og klippe ledningen. I dag startede det 5:15 i morges med det her musik. Ja, du var over ved nabo. Ja, altid musik, og det er... Man skal virkelig leve i ånden for ikke at gå berserk på alt det her. Og folk, de bor sådan her. Over til højre den grønne, det er en lille kiosk, hvor de sælger en lille bitte smule, og det gør de meget. Så tager de ned i supermarkedet, køber stort ind, og så sælger de... køber 1 kilo karameller for 20 kroner. Det er måske den her dyre karameller. Og så sælger de dem for meget lidt herude, men med en lille fortjeneste. 3 karameller ad gangen. Og herude køber mange, når de køber sodavand, en halv liter for eksempel, så køber de en halv liter med 3 sugerør i, fordi de har ikke råd til at købe en mere. En gennemsnitsløn herude, for dem der har det godt, det er vel 1.500 kroner. Og de flertal tjener mindre. For eksempel det hus over til højre, der bor en. Det er hans bolig. Og det er ikke engang så slemt. Der er mange, der bor meget værre end det her. Og herover til venstre, estamos filmando para Dinamarca. Herover drikker de klassikeren, det foregår hele dagen. Det er det, som de drikker med koldt vand og sådan social drik. Man deler sugerør, og man deler det hele. Det her det ser meget anderledes ud end Danmark, og ikke slet så velholdt. Paraguay, det er, hvad skal jeg sige, på nogle områder, så er det i hvert fald mulighedernes land, fordi at der er ikke så mange begrænsninger, hvis der er noget, du gerne vil. Hvis du gerne vil starte en forretning, så starter du bare. Du skal ikke spørge om lov alle mulige steder, og okay, det er, hvis du ikke har du skal have sådan en personnummer, så må du gerne starte, hvor du vil. Og kørekort for eksempel, du skal bare anskaffe dig et kørekort med billede, det koster 150-170 kroner. Du skal ikke op til køreprøver eller noget som helst.
Og når man er 13 år herude, så må man køre på motorcykler. Og igen, du skal bare have tilladelse til at køre på motorcyklen. Ikke andet. Og nu kommer de lokale og vil gerne filmes. Estamos filmando para Dinamarca. ¿Conoces a Dinamarca? Muy lejos de acá, 24 horas de avión. Sí, 2 años caminando. Y hay nieve y frío ahora, bajo cero. ¿No hay escuela hoy? No hay, ok. ¿Cuándo hay escuela? ¿Lunes? Ja. De har ferie herude nu indtil på mandag. Så er det sådan, så har ferie hele december, januar og så indtil nu her på mandag. Kan ikke huske, det er den 27. Buen dia. Der var flere, der drak det der derovre. Så indtil den 27. De er sådan set ferie i næsten 3 måneder. Og det er på grund af varmen herude. Altså mens vi har været her nu, så har der været over 40 grader i perioder. Og så er det altså ikke sjovt at være her. Lidt mindre varme kan jeg godt tåle. Lige nu er vi omkring 30. Så er det hyggeligt. Ja, så går vi ned ad en af de få asfalterede gader, der er i sådan set i hele landet. Og thank you, para qué? Herude nu, ja, det er jo en af de små drenge, der siger, at han kunne et ord på engelsk, det var thank you. Eller thank you. Og bare lige for at tage den op, så er gymnasieelever, det er gymnasium, det derinde, og alle går i uniformer. Herinde, det skal de have på. For at man ikke kan se forskel på rig og fattig. Ligesom dem, der sidder derovre også. Gymnasie. Derovre til højre. Hvor kom den fra? Ja, hvad jeg sagde, når de har været herude, gået på gymnasiet i 3 år, de har engelsk i skolen. Men så kan de sige, my name is Juan de la Cruz. Og det de kan efter 3 år, fordi lærerne er sådan set dårligere til engelsk end et barn i Danmark, der har haft engelsk i 1 år. Jeg har prøvet at skulle hjælpe en elev herude med noget engelsk, og det læreren havde, det var sådan en engelsk tekst, som de skulle oversætte, og jeg forstod ikke engang, hvad det betød på engelsk, det som de havde fået leveret, så er det jo svært at hjælpe dem. Det er også svært for dem at lære noget, når lærerne ikke selv forstår det. Hvor er vi på vej hen nu? Vi er bare på vej ned i centrum. Den eneste, eller butik overalt, men det er så selve hovedgaden. De går sådan meget på en vej, går en vej, den næste vej går en anden vej. Det er jo sådan set rimelig praktisk. Udover alle de veje, der går på tværs. Der er mange, de fræser bare over, så der sker uheld stort set hver anden uge herude. Der er jo ingen af dem, der har gået på noget køreskole eller noget. De kører bare. Og når man svinger, så krydser man bare, skærer man kanter også, altså. Og så kommer man fra den anden side, og så kører man ind i hinanden. Der er ikke noget, der hedder højre eller noget som helst. Man kører bare. Den, der er mest modig, kører bare. Og dem, der er mest ømme over deres bil, det er dem, der trækker til siden. For ikke, der skal ske uheld. De er lige ved nu, har de et stort projekt i byen, det er, at de skal asfaltere det hele. Så det er de i gang med nu. Det skal foregå i år. Det vil sige, deroppe hvor jeg bor, der bliver også asfalteret. Lige nu så er det bare brosten. Og jeg er lidt både for og imod at få asfalteret, fordi hvis der bliver asfalteret deroppe, så betyder det bare, at de kører hurtigere i biler og på motorcykler derovre. Men det er jo fremskridtet. Derinde til venstre. Hola. Hola betyder hej. Derinde til venstre, der bor der en forhenværende regeringsmand, som jeg kender rigtig godt herude. Ved Guds mirakel, så har jeg både fået kontakt til folk, der har høje stillinger, eller tror, de er noget herude, og er plantager.